men vi forventer, at arrangementet kan gennemføres en gang til foråret. Og hvis ikke coronakrisen giver os nye benspænd, så har vi et righoldigt program på plads for efteråret, hvor allerede 6 arrangementer er på plads, og det kan jeg glæde jer til. Jeg synes, det svigter den gang. Jeg prøver at tale højere så. Vi har tidligere haft arrangement her i Bakkes Minde. Thank you.
jeg også ude i